Hej, velkommen til den her video. I dag vil jeg lave Coca-Cola Challenge. Vanilje med mentors. Okay, jeg får noget mentors med. Ja. Sejt. Du har bare spildt dine penge. Nå, men så vil jeg begynde nu. Der er jo mentors. Noget meget vigtigt for min lillebror, det er, at jeg skal sige, at han var med i videoen, men han er også Cola Mentors. Og vi skal også have åbnet et låg. Jamen, så har jeg skulle få åbnet mit låg. Og det er så nu, jeg gør det. Og Per, du gør det bagefter mig. Okay. Lige på din telefon. Klar. Jeg stiller den her. Det rører bare ud. Det ryger. Here boy. Så kommer der lækker cola. Nu skubber op. Nå, okay, det var ikke så meget, jeg havde forestillet. Men er problemet, at man kan bare se det boble op. Så ikke man kan se så godt på kameraet. Så skal du se. Klar? Eller faktisk mere brug sige på en måde. Og Per gør det nu. Ja, men det er sgu vildt. Tjek det. Jeg skal lige stop lige her. Jeg stopper lige. I vil jo også se det, Per. Og det smager godt. Bare op. Det smager sgu da godt. Det ryger bare op. Altså, jeg forstår ikke, Og nu kommer der også åbenbart. Det er fordi, altså, tiltrækker. Okay, nu vil jeg så prøve på at sparke mine colaer. Okay. Her, vil du være sød og holde kameraet? Tak. Og hold ordentligt. Hvis du lige kunne stille det her. Skal jeg bare filme på, altså, colaen? Kan man se mig i colaen? Ja. Okay, klar. 3, 2, 1. Jeg kan godt lide at fik cola ud. Man kunne ikke helt rigtigt se det der. Det skulle jeg. Alle mine drenge. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det, men tjek det lige. Okay, jeg prøver. Try number 2. Det skete der så ikke særlig meget af. Nå, men hvis vi flere videoer med det her Cola Mentors, slik challenge, eller hvad man skulle kalde det her sammen med min lillebror. Der kommer nok også nogen over i Frankrig og Tyskland. Så husk at abonnere på min kanal. Og like, hvis I vil se den næste video. Og dislike også. Og kommenter, hvorfor disliker. Så vil jeg blive meget glad. Bye!